Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Brawl Stars. I dag skal vi simpelthen prøve at se, om ikke vi lige kan i hvert fald op i 1000 point her, men også gerne op i Epic her. Lad os lige se, om ikke vi kan komme op i et fint rank her i den her video. Så lad os prøve at hoppe ind i det her. Vi trykker play. Jeg har ikke nogen med den her gang, så vi relyer på nogle randoms her. Jeg prøver selvfølgelig at arbejde sammen med dem. Så lad os se her. Jeg ved ikke, er det en tank? Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg vælger BB, så det så ud til, at det var fint. Så vi prøver det her hold her. Jeg gad sindssygt godt have den her person her. Hvis I ved, hvem jeg skal vælge. Ved hvad, det viser jeg bagefter. Det viser jeg bagefter det her game her. I må rigtig gerne hjælpe mig med at tage en beslutning. Fordi at jeg har virkelig svært ved det. Det har jeg. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig svært ved at tage den beslutning. For jeg synes, de alle tre, jeg skal til at nævne, er awesome på hver deres måde. Nu skal vi se her. Kan vi lige få ham her? Og den der, boom, han skal bare væk. Sådan der. Og så kommer vi op til ham her. Sådan der. Ja tak, ja tak, ja tak. Åh. Og ja, vi skal altså op og skade deres... vi skal altså op og skade den der. Vi skal vinde så meget som muligt, selvfølgelig. Sådan der. Sådan der. Come on, come on, come on. Sådan der. Ja tak. Vi healer lige, hvis vi kan. Det kan vi ikke. Come on, gamers. Altså, jeg knocker dem tilbage. Jeg sørger for, at de ikke kommer tæt på. Please, gamers, hjælp mig. Hjælp mig nu, gamers, please. Kom nu. Sådan der. Nej. Vi bliver nødt til at få nogen op. Enten så går jeg op og tæsker løs, men det er altså ikke mig. Jeg har ikke meget skade. Jeg har ikke sindssygt meget skade. Okay, gamers. Jeg har ikke særlig meget skade. Jeg skal være helt ærlig. Vi skubber lige ham her væk. Sådan der. Jeg skader ikke særlig meget med BB. Så please, gamers. Det kunne være awesome, hvis vi lige kunne gå op og smadre dem en lille bitte smule. Sådan der. Bum, bum. Skub ham der væk. Vi healer lige en lille bitte smule. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Ja tak. Nu kommer ham her den anden. Jeg kan ikke nå at slå ham. Jeg kan ikke nå at slå ham. Kom nu, skyder ham. Kom nu, mand. For dælen. Amen, gamers. Come on. Sådan der. Godt. Og vi har da fået noget skade på den nu. Åh nej, det er bare... Det er ikke godt, det her. Sådan der. Du bliver ramt af den der. Er du stadig i live? Simpelthen. Oh my god. Ej, den når vi ikke få det her game. Det gør vi ikke. Det gør vi ikke, fordi det gad mit hold vist ikke. Mit hold gad ikke vinde. Det kan også ske nogle gange. I det mindste får vi en masse skade. Det var kinda tæt på til sidst, men vi... Ej, jeg vil ikke. Vi fik en masse, okay? Der mistede vi godt nok noget rank, så det gør det lidt sværere at komme op her. Jeg glemte at vise jer. Ej, I må lige behænge det igen. Jeg husker det næste gang, okay? Jeg husker det næste gang. Godt. Lad os se her. Jeg ved ikke, om det er tanks, det der. Så jeg vælger BB igen. Jeg vælger BB igen. Det er ikke, fordi BB er dårlig. Overhovedet. Jeg vil bare gerne give dem her så meget liv som overhovedet muligt. Det ligner også, de har fået mit liv. Det er mit liv uden shield, det der. Så det lyder meget rigtigt. At de har fået det liv, jeg har her. Hold da op, de skader meget. Men jeg skader også dem rigtig meget. Nu skal I forsvare. Hvordan har I taget så meget skade, når I ikke engang er i fighten, mand? Come on. Godt. Fyr den der afsted. Hold da op, mand. Okay, fint. Vi lader bare være. Vi lader bare være. Sådan der. Hold da væk. Godt, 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 godt. Nu skal I se her. Sådan der. Vi gør sådan der. Og dig der. Ja tak. Sådan der. Vi healer lige her. Hvor er det godt, hvor er det godt, hvor er det godt. Jeg går efter hende her, hvis ikke andre gør. Sådan der. Sådan der. Ja tak. Og den får vi lige smadret den der. Perfekt. Så kan vi lige gå op her og hjælpe til. Vi smadrer bare lige så meget som muligt. Sådan der. Godt. Vi har den 50. Det lyder så fint. Det lyder så godt. Godt, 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 godt. Og du kommer ned her igen i live forhåbentlig. Come on, come on, come on. Så har jeg det her sted for mig selv. Jeg smadrer lige løs så meget jeg kan. Sådan der. Come on, come on. Perfekt. 26%. 16%. Hvor lyder det godt. Det lyder så godt. Godt, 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 godt. Nu går vi herop, fordi så kommer de nemlig her. Og hvis vi så lige kan få lidt skade ind. Ja, tak. Du skal ikke miste så meget som du gjorde. Godt, 16%, den burde være lige til. Det burde nemlig være lige til. Sådan der, så smadrer vi ham. Vi smider boblen derop, så den tager også en masse skade nu. Sådan der. Bum bum. Mange af jer har sagt, at jeg skal lade den full charge, og så hoppe ind, og så ud igen, og så videre. Men nu smadrer vi den bare. Nu smadrer vi den. Sådan der. Perfekt. De gemmer sig også bare. Hvad laver de? Fjollehoveder.
Godt. Nu skal I se her. Nu skal I se her, fordi at... super rare. Det er altid power. Det er altid power. Jeg gider ikke have power. Godt. Som I kan se her, jeg er i gang med at unlock Max. Men det næste, jeg skal unlock, det er de her legendary nogen. Og jeg synes, alle tre options, de er mega gode. Den, der siger mig mest personligt, er Crow. Men det er nok den, der siger... De tierlister og så videre, jeg har set, det er nok der, han ikke er så god. Spike ved jeg er mega god, og Leon ved jeg er mega god. Hvem vil I vælge ud fra de her tre her? Skriv det rigtig gerne ned i kommentarfeltet, og hjælp mig med at vælge, så vi kan blive, mega gode. Timed detonation, og det er heist igen. Hvorfor heist hver gang? Nå, jeg skal i hvert fald ikke være melee, hvis det er tilfældet, at alle ting de bare bliver ødelagt, så skal jeg i hvert fald ikke være Bibi. Fordi hun har brug for et eller andet, hun lige kan gå rundt om hjørnet med, og så bare lige slå en gang imellem her. Godt, vi har Mortis, vi har den der, jeg kan ikke huske, Mita, et eller andet i den stil. Nu ser vi her. Hvad kan vi gøre? Hvis de popper op her i midten, så kommer vi til at have rigtig meget skade på dem. Det går det der. Nej! Jeg håber, I går amok der. Nej, I dør jo alle sammen, mand. Ej, skynd dig. Vi går amok her. Sådan der. Vi smider den der. Så skal jeg i det mindste bruge lidt tid på den. Come on, Gamers. Hvorfor skal jeg altid få sådan nogle noobs, Paul? Det er da helt vildt. Oh my god, så har vi bare ham der. Han står bare på afstand og skyder løs. Det er ikke fedt. Det er overhovedet ikke fedt. Jeg er den eneste med noget range, der kan gøre noget som helst. Og de andre, de fjoller bare rundt. Det er et hurtigt tab, det her. God damn it. Sådan der. Så fik vi ham. Kan vi komme herop og skyde lidt på den her? Det vil være så fint. Bare lige en lille bitte smule. Bare lige lidt. En gang til. Come on. Godt. Vi har 1%. 1%. Hvor er det latterligt. Altså, hold op, mand. Hvor er folk bare dårlige. Ej. Hvad gjorde I, folkens? I gjorde ingenting. Max healing. Blod. Ej. Vi mistede heldigvis kun 31. Vi prøver lige noget mere her. Brawl Ball. Okay. Brawl Ball med Big Friend. Det kan godt være, at vi skal spille BB så. Jeg holder lige musen over her, så de er klar over det. Jeg tror bare, jeg gør det. Og så må vi se, hvad John han vælger at spille. Eller Jon. Det kan også godt være det dansk. Jon. Sådan der. Goody. Brawl Ball. Sådan der. Godt. Vi kan sagtens rank op. Selvfølgelig kan vi det. Godt, nu ser I her. Vi skubber dem lige væk alle sammen. Sådan der. Og vores Morty går bare ind og destruerer sig selv. Det er direkte dumt, det her. Jeg må spille forsvar så, fordi at de andre, de gør det ikke. Sådan der. Bum bum. Sådan der. Vi skubber den op af her igen. Du dræber mig bare, du. Fordi bolden er oppe ved jeres ende. Sådan der. Ja tak. Det virkede. Perfekt. Godt. Jeg står her rundt om hjørnet, klar til at nok nogen som helst, der forsøger. Sådan der. Op med den. Nak ham der. Come on. Der. Skyd om. Skyd om! Ej, fjolser. Hvordan gjorde I det der? Det er ligesom at se. Ej. Det var det nemmeste win nogensinde. Og så gav vi den væk. Vi gav den væk. Det kan godt være, at jeg bare skal være i branche for evigt altid. I hvert fald, hvis det er random teammates. Det kan godt være, at jeg har brug for at team op med folk. Fordi det der, det er ikke godt. Ej, uendelig skud, hvis vi rammer nogen, selvfølgelig. Og hvad vi skal gøre sådan her så. Og det er Bounty, vi spiller. Okay, Bounty. Så det er det her med, at vi bliver mere og mere værd, når vi slår nogen ihjel her. Goody. Lad os se, om ikke vi kan stoppe nogen for at få den der blå stjerne. Fordi at Genie, han kan jo bare spamme en lille smule, og så rammer han altså. Au. Okay. Sådan der. Det var ikke så godt. Det var ikke særlig godt. Sådan der. Vi fik nogen der. Sådan der. Ja tak. Nu skal I altså ikke op og nakke jer selv her. Sådan der. Godt, vi kan pulle nogen ind, hvilket er mega lækkert. Nu venter vi lige her rundt om hjørnet. Kan vi lige få vores charger? Det vil være lækkert. Vi har den blå stjerne nu. Det er godt nok Edgar, der har den. Hvilket jeg ikke bryder helt så meget om, fordi han skal ofte tæt på. Sådan. Vi kan lige trække ham her. Sådan. Lækkert. Du skal passe på, Edgar. Jeg er en stor bounty værd, står der. Så det er ikke så fedt. Sådan er. Vi kan lige trække ham her. Han vil også gerne hen til mig. Få ham væk. Goodie. Vi skal dræbe en til. Sådan. Lækkert.
Perfekt. Plus 100. Okay, vi rykker lige så stille opad. Vi rykker lige så stille opad, og det er så fint. Det er så fint. Heist, og jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det. Folk, jeg synes, folk de er så dårlige til det her. Og godt, hvad vælger du? Du vælger den der. Jeg vælger hende. Jeg vælger Penny, fordi hvis jeg kan få turretet op, hvis vi bare kan gå op til dem, så kan jeg få turretet op, og så kan der bare stå og skyde uendeligt på dem, eller han har simpelthen ikke lyst til ham her. Okay, han nåede han det? Han nåede det. Fint. Godt. Fordi så kan vi nemlig få turretet op, og så kan den bare stå i baggrunden og skyde løs. Det vil være så fint. Det vil være så fint. Vi har også en masse liv på mit hold, kan jeg se. Sådan der. Godt. Åh, du skyder da løs, mand. Der er altså en nede ved vores base. Jeg håber, I går amok op i jeres. Sådan der. Okay, I dør bare. Det er også fint. Det er også helt fint. Gør vi lige sådan her. Nu har vi turtet. Gør sådan her. Bum, bum. Godt. Vi har allerede mistet sindssygt meget liv. Det er ikke meningen. Sådan der. Skyd løs, skyd løs, skyd løs. Hvor er det godt, hvor er det godt. Sådan der. Du skal ikke herom. Det kan jeg godt fortælle dig. Ej, kom nu, mand. Vi skal ikke dykke til Lego Masters, come on. Vi skal have vores turret herop. Vi skal have vores turret herop. Kan vi sagtens. Sådan der, ja tak. Så placerer vi turret her. Og så kan vi simpelthen bare skyde løs. Sådan der, den står nemlig og skyder på deres, hvad hedder det? Den står nemlig og skyder på deres, hvad hedder det? Vault, eller hvad vi skal kalde den. Jeg kan ikke ramme her mere. Jeg har brug for hjælp hernede. Please. Ej, hvor er det tarveligt. Så, du kan godt nakke ham. Jeg tror på dig. Du er så god. Du er så god. Sådan der. Perfekt. Jeg går altså op med det her turret her. Se om ikke vi lige kan få det op at køre. Sådan der. Godt. Turretet er aktivt. Det chikinerer mig en lille smule. Det er meget intens det her nu. Det er meget tæt på. Godt, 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 godt. I kommer bare her. Sådan der. Prøv I bare, du. Prøv I bare. Åh, I fører lidt nu. Nej, bror, det kan også være lige meget. Hvad? Folk har bare lyst til at tabe. Det er fint. Åh, god damn. Hov, det er ikke det, jeg vil. Vi skal ind i game mere. Vi har ikke vundet nok overhovedet. Brawl Ball er måske det, vi har en større chance for. Men det er virkelig svært med random teammates. Det er sindssygt. Det er virkelig svært. Det er som om, jeg kommer med nogen, der nørder det her helt vildt. Men de har ikke rigtig nogen forståelse af. Ja, fint, du har bare nagt den. Det er fint. De har ikke rigtig nogen forståelse af, sådan, at man kan gå udenom folk, og man kan spille ind i en væg, og man kan spille til hinanden og alt muligt. Det er bare ren ego-trip, og de gør det ikke særlig godt. Nu skal vi se her, Edgar han deroppe, han er død. Lækkert. Godt. Vi tager bolden her, og så løber vi altså bare lige så langt op som muligt her. Jeg prøver at ignorere Edgar. Nej, jeg bliver nødt til at spille den. Jo. Godt. Fint. Vi respawner nu, og så prøver vi selvfølgelig lige at... Og... Ja, perfekt. Giv mig den bold. Nej. God damn it. Your mother scored. Ej, hvor godt. Godt, godt, godt. Lækker, lækker, lækker. Du kommer lige herover. Du kan godt glemme at tage bolden i hvert fald. Sådan der. Godt. Du har bare med at stå dernede i forsvaret. Nu er der bare hul direkte ind. Det er altså ikke fedt. Vi burde bruge det som fordel. Sådan der. Skub den væk. Ej, det er lige meget. Og jeg ved ikke, hvad vores Penny gjorde. Gjorde hun noget? Hun gjorde noget. Ham der gjorde ingenting. Fair nok. Ej, det er hårdt det her. Det er virkelig hårdt. Har I nogle tips derude? Og et tip er ikke bare at blive god for. Det er nogle tips til dårlige teammates. Hvad kan man gøre med dem? Det er også dårlige teammates, eller AFK teammates, der ligesom gik ind og... skal vi vælge Genie? Jeg tror, vi vælger Genie, ja. Det er også dårlige teammates, der stoppede Judix og jeg 81 win streak, hvilket var pænt nederen. Bare folk, der står stille. Nu har jeg 2 guld med på hold, og se dem være det absolut værste nogensinde. De absolut værste teammates nogensinde. Er I klar? Det kommer til at ske. Ej, det var kaotisk. Det giver jeg til dem. Det er okay. Her døde vi alle sammen. Men du burde stå i baggrunden, hvor du ikke kan blive skudt på. Altså, jeg siger det bare. Jeg siger bare, at du skal bruge din range. Det gør du ikke. Du går bare ind. Du er som om, du er en melee-karakter. Altså, du behøver virkelig ikke stå så tæt på. Sådan der. Kom her. Sådan der. Nej. Stop med... Hvad er det, han hedder? Dynamike. Du skal stoppe med at gå ind midt i det hele. Og du kan skyde over væk, mand. Gør det nu. Sådan der. Ja, tak. Godt. Nu er vi endelig kommet ind. Det var da trods alt fremskridt. Sådan der. Skide godt, skide godt, skide godt. Vi skyder løs.
Jeg holder lidt afstand her. Perfekt. Nu får vi en lille smule progress, hvilket altid er dejligt. Nu holder jeg lige afstand her, fordi jeg er lav. Goodie, goodie, goodie. Jeg tager lige lidt her. Godt, jeg prøver at lade være med at skyde. Lige det vil være pænt nederen. At dø. Ja, jeg skynder mig lige væk. Nej. Åh, jeg sad fast. Jeg sad fast. Nu er vi ved at lave et comeback. Men det kan hurtigt ikke galt, hvis vi bliver ved med det der. Sådan der. Godt, skyd nu bare løs. Skyd nu bare løs. Ej, come on. Dynamite, ikke også? Du er simpelthen forfærdelig. Jeg forstår det ikke. Jeg synes altid, det er en Dynamite. Jeg kan ikke få dem ud. Jeg kan ikke gøre noget. Ej, det er hårdt, det her. Det er virkelig hårdt. Det er virkelig hårdt. Det kan godt være, at vi ikke mister så meget, men altså, winraten er så lav lige nu. Knockout med Timed Explosives. Knockout er min yndlingsgame mode. Der må jeg være ærlig. Jeg tror, vi gør sådan her. Jeg tror, vi gør sådan. Godt. Nu må vi eddermame. Nu må vi få nogle gode teammates. Denne gang er de stadigvæk bronze, så måske det siger noget. Jeg ved det ikke. Godt. Og jeg skal ikke dø allerede nu. Come on. Nice. Så mangler vi en. Og hun sidder altså dernede. Sådan der. Perfekt. Godt. Husk, at det er... Det er altså knockout. Vi skal bare tage vores tid. Det er ikke noget med, at vi skal skynde os eller noget som helst. Sådan er. Nu smider vi vores turret der, som kan hjælpe helt vildt. Perfekt. Godt. Vi tager lige vores tid herude i busken, så vi ikke taber. Så smadrer vi sådan en der. Ja tak. Godt. Endelig en sejr, og det er knockout, og det er lækkert. Goodie. Plus 100, så er vi der, hvor vi var for ikke så længe siden. Åh, come on, man. Har vi sådan en drop her? Det kan være, at vi får noget episk. Epic. Nej, det var bare coins. Ew. Jeg kan godt have en brawler. Giv mig nogle flere brawlers, mand. Bounty. Vi spiller Bounty igen. Bounty er ikke så slemt. Men det kan hurtigt godt ende. Skidt. Skal jeg gøre sådan her? Og ja, vi har en sniper. Så jeg giver hende meget liv. Det kommer selvfølgelig an på, hvad de andre vælger. Jeg ved ikke, om det er en tank. Vi gør sådan her. Vi vælger Bibi. Så er vi da i hvert fald sikre på, at de har en masse liv. Come on. Enemy team. Røg vi ud? Nej, vi kommer med. Hvorfor er det, folk trækker tiden? Come on, man. Godt. Jeg håber, du kan ramme din skud. Du er diamond simpelthen, og det trækker mig sikkert ned, når vi taber lige om lidt, fordi du er mega dårlig. Jeg ved det ikke. Og ja, det var en tank, fordi de har mere liv, end jeg originalt havde. I hvert fald, det er helt sikkert. Goodie, goodie, goodie. Sådan der. Come on. Du skal hernede efter mig. Come on, jeg skubber dig nedad. Please. Åh, ja, det er nogen, der spiller sammen dem her. Og det gør vores hold i hvert fald ikke. Sådan der. Kom her. Ja tak. Godt, godt, godt. Hvad sker der lige for det der? Edgar, kom her. Ah, det må jeg ikke engang. Det må jeg ikke engang. Edgar, han ikke Edgar. Mortis, ham kan vi simpelthen ikke dræbe. De beskytter ham helt vildt. De beskytter ham helt vildt godt. Og det er faktisk pænt irriterende. Jeg kan ikke gøre noget. Denne gang, så er det faktisk... Jeg føler lidt, det er minor throw. Men det er lidt som om, at jeg er den eneste, der rigtig gerne vil have ham her dræbt. Skal vi se her. Nej, så dør vi der igen. Nu kan vi altså ikke dø så meget mere. Sådan der. Nej, jeg bliver slået, så nu er det mig, der dør. Ah, men altså. Det er så pinligt. Det er så pinligt, mand. Hvor meget skade? Du fik mindre skade end mig. Det er det, jeg siger. De der high ranks der, de ved faktisk ikke, hvordan de spiller. Det er bare fordi, de har spillet helt vildt. Jeg kan brokke mig for evigt. Det kan jeg. Gamers. Godt. Gem grab. Fint. Måske vi kan få noget ud af det. Jeg ved det ikke. Vi gør sådan her. Er det Penny eller... Jeg tror, jeg tager Penny. Og så er det den her game mode, hvor at tingene lige, lige stille springer i luften. Okay. Så der bliver ikke noget at gemme sig bagved. Skulle jeg måske have valgt den anden? Jeg ved det ikke. Men godt. Lad os gå op her. Og lad os se, hvad der er, vi kan gøre. Sådan der. De er allerede deroppe. Vi har ramt dem en smule. De har også ramt mig en god chat. Sådan der. Jeg skal ikke have noget som helst med den Edgar der at gøre. Bare gå op og feed dem en masse. Det er fint. Jeg bliver slet ikke ked af det. Sådan der. Come on. Sådan der, jeg fik ham. Perfekt. Godt. Edgar, han skal dø. Han skal dø. Please, dræb ham. Dræb ham, dræb ham, dræb ham. Dræb ham nu. Oh my god. Jeg tager lige de her gems her. Jeg prøver at komme så langt ned som muligt. Skynd dig at tage dem. Ej, vi feeder dem helt vildt. Hvor bliver du af, mand? Åh, ja. Det er altså godt. Nej, de frower helt vildt. Jeg kan godt se det. Jeg kan godt se det. De har ikke lyst til at vinde. De har simpelthen ikke lyst til at vinde. Det er også fair nok. Oh my god. Altså, de går lige ned til os. Og der er ikke nogen, der kan finish dem.
Hvor er det åndssvagt? Hvor er det åndssvagt? Come on. Nej, du kunne ikke lige gøre noget her til sidst. Okay, hvis vi taber en til. Hvis vi taber en til, så har vi mistet al den progress der, som vi lige har fået. Det er utroligt. Godt. Hot Zone med Big Friend. Lad os se, hvad de vælger. Lad os se, hvad de andre vælger. Godt. Det er i hvert fald ikke tanks. Så meget ved jeg. Så nu vælger jeg Bibi. Så de har en masse liv, som vi har at gøre med. Det havde været rigtig smart med nogen, der kunne loppe over væggene her. Fordi der er en stor, fed væg i vejen. Godt. Vi tager den her zone først. Vi tager den her først. Og så kan vi lige få dem her væk. Godt. Så tager jeg den her. Holder de andre væk. Sådan der. Hvor er det fint. Bonk. Perfekt. Så gør vi sådan her. Og så gør vi sådan her. Ja tak. Okay, de her, de er virkelig dårlige den her gang. Sådan der. Okay, perfekt. Godt, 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 godt. Jeg prøver altså lige at charge mit stof. Nej, jeg har ikke lyst. Nu går du over på den anden side der. Perfekt. Godt, jeg er på vej. Ja, vi skal lige have dem her af den her bane her. Det vil være fint. Goodie, goodie, goodie. Har vi den charged fuld op herover? Det tror jeg faktisk, vi har. Så jeg tror bare, vi går herover. Sådan der. Goodie, goodie, goodie. Så mangler vi bare den her over. Jeg tror nemlig, ja, den er færdig, den der. Den er i hvert fald færdig nu. Bonk. Bonk. Sådan der. Ja, tak. Sådan der. Ja, tak. Vi nokker lige ham her væk. Nice. Og så kommer deres tank lige rundt om hjørnet. Nej, de gav bare op. Fair nok. Perfekt. Godt. Jeg skal ikke være venner. Godt. Nu rankede vi op. Hvor er det lækkert. Jeg havde håbet, at vi kunne komme endnu højere op. Men det kan jeg ikke lige lade sig gøre. Jeg troede ikke, at random teammates kunne være så ringe. Det troede jeg ikke. Hvad med det? Ny skin? Ej, det er et fedt skin. Equip. Sådan der. Nice. Det er da et fedt skin. Okay. Der er lang vej op til 1500. Jeg gad godt. Der er 17 timer til. Men det må simpelthen vente til en anden gang. Tusind tak for at se med. Jeg håber selvfølgelig noget videoen. Kunne godt lide den. Så selvfølgelig like, subscribe, tryk plong. Vil I se mere ranked? Smad og like dem. Skriv rigtig gerne tips ned i kommentarfeltet. Husk at vælge, hvem I vil have valgt her imellem de her. Og så ses vi selvfølgelig bare næste gang.